tid bruger du sådan cirka på apps per dag? Altså, per dag? Ja. Det kommer jo an på. Wordfeud bruger jeg Ja. en times tid på. Okay. Er din mobil meget tiltrækkende for dig? Ja, Okay, hvad er det, der gør den så tiltrækkende? fordi den er så smuk. Okay. Hvordan påvirker det din hverdag, hvis du har glemt din smartphone derhjemme? Ja, altså. Jeg føler mig sådan lidt restbestemt. Jeg føler, jeg mangler noget i hvert fald. Okay. Ja, men det er mest fordi, at jeg vil gerne komme i kontakt med dem, jeg ikke er i kontakt med. Jeg tænker på mine børn og sådan noget, ikke? Hvis jeg ikke er sammen med dem. Okay. Så føler jeg virkelig, at jeg mangler noget. Men ikke sådan, at jeg savner ikke mine apps, hvis jeg har... Nej. Okay. Hvor vigtig er din smartphone for dig fra 1 til 10? Fra 1 til 10, hvor vigtig er din smartphone så? Gider du gentage spørgsmålet? Hvor vigtig er din smartphone for dig fra 1 til 10? Må jeg lige se spørgsmålet? Ja, nummer 4. Fra 1 til 10? Det er altid en 7'er. Okay. Ja. Når du keder dig, er det så din smartphone, du tager frem? Ja. Okay.